Yes, god eftermiddag. Den er 4:15. Jeg er lige oppe af min seng. Skulle køkkenet have noget cola. Den er 31, cirka 31 varmt. I min lejlighed. Jeg fik så lavet budget. Jeg kan så lige betale, hvad skal jeg kende til Augusto. Men det kommer jeg jo ind på, hvad min elregning er. Den er 1000 kroner eller 2500. Jeg har gemt 1000 kroner ekstra på sidste måned. Jeg skal også gemme 2000 nu. Jeg spiller jeg online det der Entropia Universe. Jeg kan ikke lave så mange. Jeg har ikke så mange. Jeg sætter ikke flere penge endnu. Jeg satte de der $25 ind. 175 kroner. Det er penge fra den kassekredit, der er forbudt at bruge penge på, fordi min shopkredit bliver trukket for den. Der skal jo være dækning for den, jo. Så skal ikke sætte flere, heller ikke fra min shoppekredit Mastercard. Skal ikke sætte flere penge ind i det spil der lige nu. Skal jeg lige have min førtidspension og det, så kan du lige se, hvor mange penge der er. Kan du lige sætte $20 ind igen. Om 14 dage, når jeg har betalt mit afdragelse. Yes. Så jeg ved ikke, om jeg uploader de børnene. Jeg tror, jeg skal lige videre i spillet. Yes, jeg bare kan cola eller en blandt 31 grader varmt. Drikker kold cola i 31 grader varm lejlighed. Og det bliver jo nok, altså sydpå er der endnu varmere. Så er der op til 40 grader.